Hej, det er Lone fra Krog Kunst. Jeg vil gerne i samarbejde med Stof & Sy præsentere jer for marts måned 2018 nyhedsbrevet fra Premiere Plus 2 Software. Denne måneds nyhedsbrev skal primært omhandle det nye Bezier Mode i Create. Jeg ved ikke, om jeg udtaler det rigtigt. Bezier. Men jeg vil lige starte med at vise jer, hvor I kan downloade user guides til Premiere Plus 2 i PDF-form, sådan så I har den på jeres computer, eller eventuelt kan overføre den til jeres tablet og have den med på farten. I skal gå ind på premiere-embroidery.com, og der skal I hen og vælge Downloads, og I skal vælge Premiere Plus 2 Brochures and Guides, og så går I herned og vælger i brochurerne, det er jo de brochurer, hvor der er sådan, der omhandler selve programmet, altså startbrochurerne, eller hvad man skal kalde den. Men hernede, her har vi mulighed for at downloade User Guides, Reference Guides, baggrunde, fonde, motiver, samples og sting guides. Så alle de guides, vi tidligere har fået som bøger, det ligger herinde til download på dansk. Og der er mulighed for at downloade hernede i dansk. Og hvis det er sådan, man vil have reference user guides, undskyld, så har man mulighed for både til den, der hedder Embroidery, den, der hedder Embroidery Extra, Cross Stitcher, Modify, Create og Sketch. Der er alle de her forskellige user guides. Hvis jeg går over i Reference Guides, så er der også forskellige muligheder herinde. De kommer alle sammen på engelsk. Det er de lidt mere avancerede guides. User Guides er den almindelige manual, og det er den, der er oversat til dansk. Så er der hele baggrundsguiden, altså alt, hvad der ligger af baggrunden, hvis man gerne vil have det på PDF. Der er hele fontguiden, både i Cardshop, Cross-Stitcher-fontene, de almindelige fonte. Så er der rammerne, framesene, der er monogrammerne, og der er en super design oversigt også. Samme med motiverne, der er de forskellige motiv, sting, guides, der er både Husqvarnas, Faf og Universalstingene. Så er der alle samples, altså alle de eksempelbroderier, der er i programmet, eller eksempler af alle de broderier, der er i programmet. Og til sidst, så er der nogle stingtype guider også. Så herovre bag i, her kan du simpelthen downloade alle de guides, du har lyst til i det tempo, du har brug for dem. Lad os gå videre til det nyhedsbrevet, det egentlig handler om i dag, nemlig de her Bezier Mode eller Bezier punkter. Bezier kurver eller værktøj, Bezier værktøj tror jeg skal oversætte det som. Bezier-værktøjet er noget nyt, der er kommet ind i Premiere Plus 2, og det gør det nemmere at arbejde med stingsætning og få lavet nogle flotte, lige jævne kanter på et eget stingsat broderi. Jeg prøver, og jeg har åbnet Create, og jeg prøver at gå ind i Precise Create. Jeg har tændt for mit Bezier Mode ved at klikke på det herhenne, sådan så det er blevet gult. Hvis jeg slår det fra, så har jeg ikke noget Bezier Mode på, men jeg tænder for det. Og så går jeg op og vælger Create Area or Line. Sådan. Så kan I se, at min mus den har skiftet udseende. Hvis jeg lige slår Bezier fra, så har jeg en mus med en pil og en cirkel bagefter. Nu har jeg fået en pil og en sådan en lille prik, firkant, prik-agtig ting. Jeg starter med at sætte et punkt,
Og så holder jeg min musetast nede, og så trækker jeg. Så kan I se, så fik jeg sådan nogle ekstra håndtag. Nu trækker jeg dem bare lige ud til siden, og så sætter jeg et nyt punkt. Og jeg trækker dem der ud til siden, så kan I se, hvordan min bue, den ligesom bevæger sig. Hvis jeg drejer på de her håndtag, så bevæger buen sig også. Sådan. Jeg sætter et nyt punkt. Klikker og holder musen nede. Hov, her kunne I se, der fik jeg fat i den forkerte side af håndtaget, så tager jeg bare lige og drejer en halv omgang rundt. Sådan. Og jo længere jeg trækker håndtagene ud, jo længere ud kommer min bue. Kan I se, hvordan den bevæger sig? Så, og så sætter jeg lige en til. Og den trækker jeg. Drejer jeg lige rundt og trækker. Sådan. Og højre klikker. Og så har jeg fået tilnærmelsesvis en cirkel i hvert fald. Hvis jeg højre klikker igen, så kan I se, at så får jeg fuldstændig som hvis jeg selv havde designet uden de her bezierpunkter, så får jeg min linje frem, hvor jeg har mine punkter, som jeg nu kan gå ind og redigere på. Jeg kan flytte på dem fuldstændig som tidligere. Men jeg har også de her bezierkurve værktøjer, hvor jeg nu kan dreje rundt herinde på dem. Jeg kan gøre dem kortere, og derved kan I se, hvordan jeg i den ene side kan gøre dem kortere og længere. Jeg kan dreje. Sådan. Så jeg på den her måde kan arbejde med hele, eller en stor del af det broderi, jeg har lavet på en gang, og få gjort kanterne glatte, jævne. Hvis jeg så går tilbage på home-banen herovre, så har jeg fået også her en ny, et nyt punkt ind, der hedder Convert Points. Og hvis jeg går ned og klikker på den, så har jeg mulighed for, lige nu der har jeg runde hjørner. Så der kan jeg mulighed for at konverte til firkantede hjørner, så jeg klikker på Convert Points to Corner. Og så går jeg ind, og så klikker jeg på det der hjørne for eksempel. Og så skete der ikke så forfærdeligt meget, men hvis jeg klikker på det næste hjørne også, så sker der pludselig en helt masse. Og et hjørne mere, så sker der rigtig meget. Hvis jeg så går op og igen klikker på Smooth, så har jeg mulighed for at ændre tilbage. Jeg har også mulighed for at lave et symmetrisk punkt, så hvis jeg klikker på den her, så får jeg symmetri ud af det. Og nu var der jo ikke så meget at lave symmetri på den der, så hvis... Jeg skal lige tilbage og have lavet nogle flere hjørner. Så. Og. Den der. Hvis jeg klikker på den her nede, så fik jeg også et symmetrihjørne der, sådan så jeg får nøjagtigt den samme symmetriske bue på begge sider. Jeg har også mulighed for at gå tilbage til bare mine points, som vi kender fra tidligere, og hvis I husker tilbage, så satte jeg kun 4 punkter, da jeg startede 1, 2, 3, 4 og højreklikket. Men nu er der simpelthen blevet indsat nogle flere punkter her rundt omkring. Det har programmet selv fundet ud af at gøre, sådan så jeg får en jævn linje. Jeg kan også gå ind og konvertere tilbage igen til de her bezier line. Og så har jeg fået lavet mine punkter om til... Igen nogle punkter, jeg kan arbejde med. De hvide linjer er mit ankerpunkt, eller de hvide punkter er ankerpunktet, og de sorte herude, det er min håndtag. Så hvis jeg trækker i det her håndtag, så kan jeg dreje den, og jeg kan trække den ud af fasongen. Jeg har sagt, jeg kan trække den længere ud. Jeg kan trække i mit ankerpunkt herinde i midten. Jeg kan vælge et andet punkt hernede, som jeg kan trække ind. Og så kan I se her, hvordan jeg kan dreje på det her. Egentlig lige før det ligner en, med lidt god vilje, ligner det lidt en fisk. Jeg trækker lidt ind i den der, så får jeg lidt hale på den der, og drejer lidt på den der. Så er det da lige før, altså med noget rigtig god vilje, kan man da godt sige, at det der, det ligner en fisk. Kan man ikke? Det er i hvert fald
Et spændende nyt værktøj. Det er nok ikke lige et, man starter med at lære at kende sådan lige lynhurtigt, men med lidt øvelse, så er det et værktøj, som er meget, meget kraftfuldt, som har rigtig mange muligheder i sig til at skabe nogle meget flotte designs med nogle flotte og jævne sider. Også nogle meget, hvis man vil, eller hvis man har øvet sig i det nok mere end jeg har, kan man også skabe nogle meget, meget flotte og symmetriske designs. Men der er simpelthen rigtig, rigtig mange muligheder for at gå ind og lege med de her bezier-line, eller bezier-punkter, bezier-værktøj. Hvis det er sådan, at man selv vil lave sine egne broderier, så er det helt klart noget, man skal prøve at gå ind og se på. Og se om ikke det kunne være noget, der kunne være med til at gøre broderierne endnu flottere, end de måske allerede var i forvejen. Jeg glæder mig til at præsentere jer for april måneds nyhedsbrev om ikke særlig lang tid. Rigtig god fornøjelse med bezier-punkter.